Skabelondesigns Cleanup and Brand er et værktøj til Microsoft Office, der sørger for oprydning og tilpasning på tværs af de enkelte programmer i Office-pakken. Cleanup and Brand sikrer, at grundlaget for arbejde og kommunikation i Microsoft Office er tilpasset til virksomhedens visuelle identitet. I de nye versioner af Microsoft Office er mulighederne for formatering og design blevet væsentligt udvidet, og det er blevet meget nemmere for brugere at foretage ændringer af Office-dokumenter, så både formatering og det visuelle udtryk i dokumenterne forrykkes kraftigt. Det indebærer en væsentlig risiko for, at den visuelle identitet, som virksomhederne arbejder med, overskrides, og i nogle tilfælde ikke er til stede i de Office-dokumenter, som virksomhedens medarbejdere producerer. Med Skabelondesigns Cleanup and Brand foretages en grundlæggende oprydning blandt de indbyggede formateringsmuligheder, der er standard i Microsoft Office. Samtidig tilpasser Cleanup and Brand virksomhedens Office-installation, så den visuelle identitet er standard i nye Office-dokumenter, og som udelukkende indeholder formateringsmuligheder, der overholder virksomhedens visuelle identitet. Når et nyt dokument åbnes i Microsoft Office, kan brugeren vælge mellem en lang række forskellige skabeloner, der kan benyttes frit efter formålet. Microsoft Office åbner nye dokumenter med en række forskellige standardindstillinger. Der er en standard skrifttype installeret. Der er en række formateringsmuligheder af overskrifter og tekst installeret. Desuden indeholder Microsoft Office en lang række forskellige farvetemaer, overskrifter og andre formateringsmuligheder. I Office 2010 er der mulighed for at indsætte en lang række meget forskelligt formaterede tabeller, de såkaldte Quick Tables. De samme tværgående formateringsmuligheder findes i både Microsoft PowerPoint og i Microsoft Excel. Mange virksomheder får firmaer som skabelondesign til at udarbejde et antal skabeloner til Microsoft Office, så Office-dokumenter er tilpasset de krav, virksomheden stiller. Det er et fornuftigt skridt for mange virksomheder, men det forhindrer ikke, at en bruger meget hurtigt kan ændre et Office-dokuments udseende så radikalt, at de rammer, som skabelonen sætter for dokumentet, helt forsvinder. Et Word-dokuments udseende kan nemt ændres til et helt andet udtryk ved hjælp af de indbyggede formateringsmuligheder, der findes som standard i Office-pakken. Der findes et meget stort antal cover pages i Office, der nemt kan indsættes i et dokument, uden at der behøver at være en visuel sammenhæng med resten af dokumentet. Ved at indsætte forskelligt formaterede sidehoved og sidefod, giver det endnu flere muligheder for at påvirke et Office-dokuments udseende i forskellige retninger. På samme måde kan de mange indbyggede styleset i f.eks. Microsoft Word påvirke dokumentets formatering i en helt ny retning. Som det fremgår af dette eksempel, er det meget nemt for en bruger af Office-pakken at påvirke et Office-dokument i flere forskellige visuelle retninger, ved blot at benytte de standard formateringsmuligheder, der er indbygget i Microsoft Office. Skabelondesigns Cleanup and Brand foretager en grundlæggende oprydning blandt de indbyggede formateringsmuligheder, der er standard i Microsoft Office. Samtidig tilpasser Cleanup and Brand virksomhedens Office-installation, så den visuelle identitet er standard i nye Office-dokumenter, og som udelukkende indeholder formateringsmuligheder, der overholder virksomhedens visuelle identitet. I Carlsbergs Cleanup and Brand løsning har vi sørget for at rydde grundigt op i Carlsbergs Office-installation. Når en medarbejder hos Carlsberg åbner et nyt dokument, præsenteres et snævert udvalg af tilgængelige skabeloner, der har Carlsbergs visuelle identitet som grundlag. Stilsæt, farver og skrifttyper er begrænset til kun at indeholde de formateringsmuligheder, der er gældende for Carlsbergs visuelle identitet. På samme måde er der ryddet grundigt op i mulighederne for at indsætte Quick Tables. Indsættelse af sidehoved og sidefod er ligeledes begrænset og består udelukkende af et snævert Carlsberg-relevant udvalg. I Carlsbergs Microsoft Office-pakke er der nu placeret et antal forsider, der alle overholder Carlsbergs visuelle identitet. Nye Excel-dokumenter åbner med Carlsbergs Verdana-skrifttype som ny standard. Tabeller og celler kan nu kun formateres i overensstemmelse med Carlsbergs farveskemaer. Cleanup and Brands virkning ses tydeligt i alle nye Carlsberg PowerPoint slides.
der åbner med Carlsbergs slide design som standard. Den tværgående påvirkning af hele Office-pakken, som Cleanup and Brand betyder, ses tydeligt her i Carlsbergs PowerPoint-præsentationer. Indsættelse af charts i PowerPoint eller i andre dele af Carlsbergs Microsoft Office sker i fuld overensstemmelse med Carlsbergs visuelle identitet.